Yep. Line first? Yep. Okay. Tog det ribben. Lort. Ja, jeg sagde, man godt se. Den er ved at blive lidt løs. Du må godt bruge den til downhill fremover. Men jeg kan ikke bruge den. Nej. Er du klar? Ja. Prøv nu at mærke på kroppen. Jamen, der er ikke noget, jeg okay. Super. Det er bare prøve at få træning.